Så er jeg gået i gang med et nyt projekt. Jeg havde sådan en, jeg havde støbt, dengang jeg brugte resin, og den har stået et stykke tid. Så skar jeg sådan en skive af den. Og så er det jo det, der ligger her, ikke? Og så har jeg limet sådan en ring på her. Det skal være til et ur. Og så skal der så, tallene så skal stå så herude. Og så skal den her, der skal så skæres en ring ud af den, hvor den skal sidde på med 3 punkter. Og så skal der så ben under den. Og det er det, jeg går i gang med at lave nu. Og så, jeg har tænkt mig, at det skulle vende sådan her uret, så de her vendte nedad. Og så kunne det også være, at jeg skulle måske sætte lidt lys i den far, altså 2 diodepærer ind, ikke? Eller sådan et eller andet. Det har jeg ikke rigtig styr på endnu. Prins Christians 18-års fødselsdag den 15. oktober. Der bliver der skærestang på rejsen på. Du er ikke inviteret, nok. Men det er jo altså, der er rigtig mange andre, der er. Det på Christiansborg kan det fejres, og selvfølgelig er prins Christian sig selv, men der kommer også til at være en masse repræsentanter fra hele landet. Det er simpelthen, at gæsterne de vil dels bestå af repræsentanter fra landets ungdomsorganisationer og unge fra sportens, kunstens og kulturens verden. Det er jo ligesom det plejer, kan man sige, det er sådan nogle kongelige fester, ikke? Men så er det jo altså, at helt almindelige unge også bliver inviteret med, fordi alle landets kommuner får lov til at sende 2 repræsentanter i form af 18-årige. Ja, kunne du tænke dig at være med? Det var skadeblæsjer, og det var sommertegn. Og vinderen er I klar? Kom her.
forsvundet i landlige områder i England de sidste 20 år. Det er jo en helt særlig situation, men vi har bare ikke nogen tal fra Danmark. Og vi formoder jo, at det er det samme i Danmark, at pindsvinene forsvinder fra naturen. Og det skal vi jo gøre noget ved. Men vi er bare nødt til at dokumentere det, før vi kan råbe de rigtige instanser op, der kan bakke. Så det der med at pleje dem, var det også din konklusion? Ja, det var konklusionen. De kunne heldigvis godt begå sig ude i naturen. Det lå simpelthen i instinkterne, så det var jo fantastisk at opdage det. Hvis du skal fremhæve noget af din forskning siden 2012, hvad falder der så ind og komme tanke om? Jeg tror, der var rigtig mange, der tidligere på året hørte om verdens ældste pindsvin, Thorvald, der desværre døde i Silkeborg, men blev 16 år gammel. Det var min forskning, der fandt det. Vi talte simpelthen årringe i pindsvinenes kæbeknogler, de her døde pindsvin, som danskerne havde samlet ind til mig, og fandt verdens ældste pindsvin på 16 år. Ja, alligevel, altså, ja, det er jo ligesom at have en hund nærmest, altså det der, og mere end en hund. Og så ved jeg også, at du samler også ind på en særlig måde for at finde ud af, hvad de egentlig spiser, sådan nogle pindsvin.